Er der noget rum? Ja, jamen det var sådan en ting. Godt at vide. Skal jeg tage din med? Bare den var ikke mere. Okay. Jeg er jo på arbejde. Jeg må vente til jeg kommer hjem. Så må jeg have en i lommen. Det kan man få en til vendepris. Ja, det finder vi ud af. Det er godt. Har du overtaget noget af... Det er meget, der kører. Er det altid? Jeg har gjort det. Jeg har gjort det. Jeg har gjort det. Jeg har gjort det. Ja, det er slut. Ja, det er slut. Ja, okay. Ja. Men det kunne jo godt være, at Leif, han kom også. Det gør han ikke. Nej. Det kan jeg ikke. Jeg har ikke fået godt. Nej, den er på den der. Hvad var? Den er på den der. Nå. Det skal ikke snakke for meget fra det. Det kan vi godt være efter. Thank you.
Jeg kan stadig siden, ikke? Ja, for jeg har også ringet til to forskellige, dels til Holger der. Nå ja. Jeg skulle ned og bygge en skade i sommerhuset. Jo. Så er hun nu på vej til. Ja, det er det. Det er det vigtigste. Så for god tid. Det lyder lidt uforpligtende og hyggeligt. Det er
voldsom hæmmer på deres udvikling. Det er dyrt også, også for eksempel at komme til Ærø, til Ærø. Men det bliver så nogle sødlange, så er det til at overholde gæsten. Yeah.
ser jo måned for måned, så ikke der er der slået sig rekorder med temperatur. God eftermiddag, og hjertelig velkommen til den her helt særlige udgave af Café Stiften, som vi har valgt at kalde Fyn på flaske. Vi har været lidt spændt på at se, hvor mange der vil komme her i dag for at dele noget vin og noget vinviden med os, når nu det er sådan dejligt vejr udenfor. Men det er dejligt at se, at I er kommet så mange. Vi skal smage nogle forskellige vine i dag, og den vin, I har i glasset, det er sådan en velkomstvin, I får. Senere så bliver der skænket op. Vi har nogle piloter, der går rundt og vil prøve at komme ind igennem gangene og skænke op til jer. Og så skulle der gerne være nogle spyttespande. Det er der andet sted. Ja, jeg synes, det er sjovt. I må også gerne drikke ud. Men jeg vil bare advare jer om, at I får mere i dag. Så. Men ellers, så skal vi jo præsentere os selv. Her ved min side står Morten Witzbeck. Han er mad- og vinredaktør på Fyns Stiftstidende. Og når Morten ikke har sin snude nede i vinglas, eller sin gaffel dybt begravet i en bøf, så skriver han for kulturredaktionen på avisen. Og jeg hedder Kenneth Klingberg, og jeg er ligesom Morten så heldig at få lov til at skrive om vin i avisen. Og derudover så arbejder jeg på Fyns.dk, vores netavis. Så har vi også nogle gæster med os i dag, det er jo næsten det vigtigste. Morten, vil du præsentere Carsten? Ja, vi har Carsten Kær Michaelsen over på fløjen. Carsten, han er uddannet arkeolog. Han er museumsinspektør ved Odense Bys Museer, og så er han tryllekunstner også, fordi han kan få sådan 8 kilo æbler ned i en meget lille flaske. Og det skal vi prøve at smage her senere på eftermiddagen. Ja. Og vi har et andet hold af gæster, Jan og Ina Nyholm Gård ved Rejshops, for at I kan se. Dina og Jan, de har, det er vel Fyns største vinmark, næsten omtrent 10 km i fuldflugtslinje fra, hvor vi står i Marslev. Og der har de lavet vin siden, de begyndte i 2007. Og det er jo rigtig god vin derude. Det kommer jeg også til at smage lige om lidt, men nu synes jeg, at vi har et glas i hånden alle sammen, så lad os smage på det og skål, og vi håber, at vi har gode timer. Ja, kom til. Og sådan rent praktisk kan jeg måske lige sige, at når lige om lidt så interviewer jeg Dina og Jan, og bagefter går Morten i gang med et interview med Carsten, og når vi er færdige med det, så vil vi gerne have jer lidt ud i forhallen herude, hvor der er flere smagsprøver, og der vil også være mulighed for at købe nogle af de ting. Men ellers, Dina og Jan, vil I ikke komme herop? Jeg kan så lige mens fortælle, at den vin, I har i glasset, det har John fra Vinople i Odense, som har sponsoreret vinen i dag, har nok også fortalt jer, men det er en Cremant fra Bourgogne. Nu kan I selvfølgelig spørge jer selv, hvorfor skal vi drikke fransk vin, når nu handler om fynsk vin i dag? Men dansk vin er, og vil nok altid være, lidt af et nicheprodukt. Og man kan sige, der for en halv snes år siden, da de første vine, sådan cirka for en halv snes år siden, da de første vine i Danmark blev sat til salg, der kunne de jo nok sælge på nyhedens interesse. Det kan man ikke så, ikke udelukkende længere i hvert fald. Så derfor så skal dansk vin også kunne noget i konkurrence med vine fra de lande, som vi plejer at købe vin fra. Derfor er det interessant, synes jeg, at starte med sådan en sag her fra Frankrig, Bourgogne, hvor de laver noget rigtig lækker Cremant. Den vin, I skal smage lige om lidt fra Dina og Jan, det er også en muserende vin. Så nu har I fået kalibreret jeres smagsløg, og nu kan I sådan prøve at spore ind på, hvad det er, vi kan her på Fyn med vin. Men velkommen til jer to. I købte jeres husmandssted i Marslev i 2003. Dengang der voksede der ikke vin derude, så vidt jeg husker. Nej, det er ikke lige så godt. Vi skal lige have fat i nogle kroner. Det må du gøre. Hallo. Ja. Nej, men
Men I havde ikke vin ude ved jeres husmandssted i Marstøv der i 2012? Nej. Jamen der var ikke noget uden et hus. Hvad lavede I dengang? Vi arbejdede i et ringelselskab, som Dina var indehaver af. Det lå hernede i Sankt Jørgen, og har ligget der i 50 år. Dinas far startede det for mange, mange, mange år siden, og da han blev pensionsmoden, så overtog Dina det, og der arbejdede vi så begge to. Det er måske og vi to kiggede på hinanden og blev enige om, hvis vi skulle lave noget andet, og hvis vi skulle prøve noget andet, så skulle det jo snart være. Så vi tog fat i sådan en virksomhedsmægler og spurgte, om han kunne gennemgå virksomheden og fortælle os, om den kunne sælges og om den kunne give nogle penge. Og det var han, halvanden uge om at kigge på, og halvanden uge efter var den solgt. Og det var i hvornår? Det var 2007? Ja, 2007, ja. Og så skulle I være vinbønder lige pludselig? Yeah. Det synes Jan, jo. Det synes Jan. Du havde planer om at bestille nogle vinbønder? Men jeg havde 150 kvadratmeter ude i græsplænen til at sætte nogle vinstokke. Jeg har set en udsendt til fjernsynet på TV2 Fyn, og fundet ud af, at man faktisk kunne dyrke vin i Danmark. Jeg kunne lege lidt med det her, og hun gav mig 150 kvadratmeter græsplæne, og jeg gik ud en dag i februar måned. Solgt, og vi skulle finde på noget andet at lave, og så tog det ene råd det andet, og så måtte jeg jo sige til hende, at vi skulle være vinbønder, og så først så kigger hun på mig og siger, ah, vinbønder, så skal vi jo flytte til Frankrig, eller Italien, eller Spanien, eller sådan noget. Og jeg tænkte, ja, det lyder da fint, men hun, sådan er det med kvinder, det er noget med børn, og børnebørn, og forældre, og der er sådan noget familiære forhold, der binder. Jeg tror, vi mænd, vi har det fint, hvis vi kan komme væk fra alle børnene, og nu har vi så en sætning, vi men i hvert fald, så måtte jeg jo så overbevise sin arme, at vi kunne prøve i Marstøv. Og vi købte de her 5,5 hektar jord tilbage til huset eller ejendommen. Og gik i gang med at plante en lille masse vinplanter. Det lyder som om I gjorde det sådan, uden den store sådan langsigtede plan for, hvad der skulle ske. Ja. I sprang lidt ud i det? Sådan gør vi altid. Ja. Det er hovedet under armen, og så bare ud og gå i gang. Ja. Hvordan kunne I, der må have været noget økonomisk, som gjorde, at I kunne tillade jer at gøre det? Jamen, jeg er jo en solgt virksomhed. Ja. Så der var nogle penge at gøre med. Så det var lidt oplevet. Og I var ikke bange for at brænde de her penge af? For noget, jo. Som... jo. Det er stadigvæk. Altså, det er jo ikke noget, der er givet endnu. Altså, vi bliver jo mistet det hele stadigvæk. Hallo. Jeg er ikke vant til sådan en fedt, og jeg er i andre der, eller hvad? Nej, så det er vi selvfølgelig stadigvæk nervøs for. Men i og med, at vi ikke skulle låne pengene, vi skulle ikke i banken og låne pengene, så var det lige knap så risikabelt. Så det var egentlig det, der gjorde, at vi turde til at springe. Men så gik der jo 3 år fra I besluttede, at nu skulle I være vinbønder, til I rent faktisk fik jeres første årgang. Hvordan går man og har det i de der 3 år, hvor I vidste ikke, hvordan det ville gå? Arbejder. Ja, man går jo og passer de her små vineplanter og håber på, at de vil gro, og nogen vælger at gro, og nogen valgte at holde op med at gro, og så banker man en helvedes masse pæl i udmarken og trækker 400 km stoltråd og bygger et vineri og køber tanke og maskiner hjem, og så står man jo der den første dag, hvor man skal i gang med at høste, og så tænker man, nå ja, hvad er det nu, vi skal? Og ja, vi vidste jo, at druerne, de skulle i hvert fald af planterne, og så skulle de jo hen og presses, og vi skulle have noget most ind. Og ja, og YouTube,
Det er godt. og Google, det er ikke for at lære sådan noget, men det er fandme godt. Man kan lære mange ting der. Og så laver vi noget vin. Og jeg kan huske, at vi så har lavet det her vin, vi har lavet omkring 2000. Og jeg overbeviste fruen ham, at det der rødvin, det der mangler, det skal jo på noget, det skal på etræsfad. Så købte vi 8 etræsfad, jamen der kan være 225 liter sådan en fad. Det koster 7.000 kroner for sådan en fad. Og så hældte vi jo pumpe rødvin ned, og så siger jeg til hende, du skal se, når det har ligget bare 3 måneder, så vil vi kunne mærke en ændring i det her vin. Og efter 3 måneder, der gik vi over, og vi hævde proppen op, og vi smagte på skidtet, og vi kunne mærke en tydelig ændring, men det var ikke til det gode. Sådan fortsatte med det rødvin i halvanden år, og så mistede vi. Det gør vi ikke. Så lavede vi noget hvidvin. Det var jo ikke de store hvidvinsdrikker, og fruen og jeg, vi vil gerne drikke rødvin, og derfor var det jo lidt en del, at vi jo var nødt til at smage på noget hvidvin. Og jeg kan huske, at vi smagte på det her, og jeg siger til Tina, at vi blev nødt til at prøve at få det ud i offentlighedens kendskab, at vi har lavet noget vin. Så jeg ringede til sådan en og han kiggede os dybt i øjnene, og så sagde han, har I lært det der? Og det måtte jo tilsætte det af, og så skulle han jo smage det, og han, jo ja, og så fik vi jo ikke så meget at vide, så gik han hjem og skrev i den lokale sprøjte. Og jeg vil sige, det er jo imponerende, at sådan nogle vinskribenter kan få ud af at smage noget vin. Altså, her var vi over i... Men alt i alt, hvor du søger os. Det er godt. Det er glad for, at du synes. Jeg kan også huske, du troede mig med, at du vidste godt, hvor jeg boede. Ja. Det sagde jeg til ham, inden han gik, så sagde jeg, altså, afhængig af, hvad der kommer til, du skal bare vide, jeg ved, hvor du bor. Nå, med den her første årgang 2009, den solgte jo meget godt. Ja. I fik udsolgt af den, så vidt jeg husker. Ja, 3 måneder, så var det væk. Ja. Og det var jo helt sindssygt surrealistisk. Det var første gang, vi nogensinde lavede vin. Og vi stod med det her vin her, og så siger jeg til fruen, hvad fanden gør vi? Og så siger hun, ho, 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 og det er jo så økonomen, der kommer op. Det er, inden du gør noget overhovedet rent salgsmæssigt, så skal vi lige have fundet ud af, hvad skal sådan en flaske vin koste? Og så gik hun over, så sagde hun over ved computeren en dag eller halvanden, og så kalkulerede hun frem og tilbage. Og så kommer hun tilbage, og så siger hun, den her, det koster 300 kroner. Så kunne jeg jo godt se, at det der med at besøge Marsløvbilden og spørge, om de vil have vinen på vilderen, det tænkte jeg lige meget. Men i hvert fald, så måtte jeg jo overbevise fruen om, at 300 kroner for en flaske hvidvin var måske i overkanten. Eller hvad er det? Skal vi hæve vores priser, eller hvad? Nej, det skal vi ikke. Jeg fik hende til at acceptere, at hele investeringen, alle hendes penge, hun havde brugt på at købe noget jord, tilplante en vinmark og bygge vineri, at dem må vi nok bare erkende, at hele den investering, den får vi aldrig nogensinde hjem igen. Så målet, og du vil gerne snakke penge, men målet ude hos os, det er ikke så meget at forrente og afdrage den investering, men målet det er at kunne udbetale en beskeden løn til Dina, en kæmpe løn til mig selv, og en meget lille løn til Jacob. Så I kan godt leve af det der? Vi... ikke endnu. Jakob lever godt. Han er også ansat. Hvad sagde folk til jer, dengang I kom med de her planer, fordi I har sluttet os? Jeg går ikke ud fra, det kun er YouTube, I har brugt som vejleder. I har haft nogle folk ind over os. Det er altså meget lidt. Vi har haft en enkelt konsulent på, en som er dansker, som har lavet vin på hobbyplan i mange år. Men ellers så er det YouTube og Google, vi har brugt rigtig meget. Men hvad har folk sagt, at de synes, det var en fantastisk plan? Hvorfor der er andre, der gør det? Nej, de sagde, vi var ikke rigtig kloge. Og det har vi nok heller ikke. Men vi
har jo stadig holdt ved, og indtil videre så går det for mig godt. Så. Jamen, den vin, vi skal smage, og hvis I er, i øvrigt har brugt ud, må I vil vi gerne have hældt noget op i glassen rundt omkring. Godt så. Men den vin, vi skal smage nu fra jer, den ligger til en pris på 245, hvis jeg husker rigtigt. Hvad er det, der gør? Altså, hvordan overbeviser I folk om, at man skal betale 245 kroner for jeres vin? Det kan man jo få meget andet god vin for. Fra lande, hvor folk måske ved, at det her det er godt. Først er det jo sådan, at priser på det hænger sammen. Det ved du. Ja. En Mercedes er dyrere end en Skoda. Skoda er også blevet dyrere, ikke? Men, jeg ved ikke, vores prissætning på vores vine er egentlig et klart udtryk for, hvor meget tid og hvor mange kræfter har vi brugt på at fremstille den her vin. Og det er sådan, hvis man tager en museerende vin, som der bliver hældt op nu, så starter vi arbejdet ude i vinmarken omkring 1. februar, 1. marts med vinterbeskæringen. Og så passer man vinmarken helt frem, hele sæsonen igennem, helt frem til oktober, hvor man høster. Og så laver man en basisvin ind i sin tank. Og når den er færdig 5 måneder efter, så bliver den der vin der igen hældt på sådan en tyk flaske, man bruger til museerende vin. Og så gærer den igen på flasken. Og der ligger den så i 6-12 måneder. Og så skyder man gæren ud af den og tilsætter en dosage, og så ja, går der... Dosage, det er den søde? Ja, det er, man afgør, om vinen den skal være tør, eller halvtør, eller sød, eller... Ja. Og det vil sige, sådan en museerende vin, som vi får i glasset nu, har vi jo brugt noget, der ligner mindst 18-20 måneder på lav. Og det er altså en lang vej, og vi har fat i sådan en flaske omkring næsten mellem 35 og 40 gange. Og så er det jo bare, at vi kigger lidt på og siger, hvor mange flasker kan vi lave, hvor meget tid har vi brugt på det, og hvad skal den så koste. Og nu bor vi jo så også i et land, som rent afgiftmæssigt er lidt svært at have med at gøre. Fordi når man kigger på de der 245 kroner, som vi skal have for sådan en flaske, så skal man jo starte med at hive 25% fra, det er jo momsen. Og så er der noget vinafgift. Det er omkring en 10 kroner for sådan en flaske. Og så kommer alle de andre ting. Så det er egentlig ikke opvandring. Og hvordan er de gør det i Frankrig, eller i Chile, eller hvor de kan nogle gange levere 3 flasker vin til 90 kroner, det ved jeg faktisk ikke. Og det er en anden form for produktion, de har dernede? Ja, det må være nogle mennesker, der ikke skal have noget løn eller noget. Jeg ved ikke. Men I har da ikke problemer med at få jeres vin afsat? Nej. Det er jo, hvis man går ind på vores hjemmeside nu, vil man også kunne se, at der står jo faktisk udsolgt over hele linjen. I spurgte, om vi kunne tage noget vin med ind, som folk de kunne smage, og vi har så været over på lageret og tage vores egne gemmer for ligesom at... Og det vil jeg da gerne have, I påskynder. Faktisk vores egen private vin, I sidder og drikker. Fordi den er udsolgt. Har vi 6 flasker tilbage? Ja. De står derude, de sidste 6, så er den væk. De sidste 6, som faktisk er vores. Ja, som er vores. Som vi gerne vil sælge. Når I har hurtigt udsolgt, bliver jeres vin nogensinde en supermarkedsvin? Ja, det kommer lidt an på, om vi snakker druevine, eller om vi snakker anden form for vin. I laver også andre vine end de. Ja, det vil vi jo begynde på. Vi kunne jo godt se, at med det klima, som er et svært klima at dyrke vin, der er høstmængden eller udbyttet forskelligt år for år til år. Og
der har vi jo så ligesom kigget på os og siger, hvad hvis vi skal have det her til at fungere, så kan det ikke hjælpe noget, at vi en år kun kan lave 1500 flasker, og et andet år, der kan vi lave 10.000 flasker. Vi skal have noget kontinuitet ind i vores produktion. Og derfor har vi besluttet os for, at på et tidspunkt, der sagde vi til Dina, hvorfor køber vi ikke nogle kirsebær, at den naboen har? Han har 50 hektar med stævnskirsebær. Hvorfor prøver vi ikke at købe nogle kirsebær og se, om vi kan finde ud af at lave nogle kirsebærvin? Og så siger hun, at der er ikke nogen, der giver at drikke kirsebærvin. Nej, det er lige meget, bare vi kan sælge det. Men i hvert fald, det gjorde vi jo, og vi synes jo selv, at vi har fået lavet et ærligt produkt, som jo, ja, I var så søde og give den 5 stjerner ud af 6 mulige. Så det var jo pænt af jer. Vi solgte sindssygt mange flasker kirsebærvin i december måned. Det var meget sjovt, fordi man kan sidde og så kan man undre sig over og sige, hvad er det, der får folk til at arbejde rigtig, rigtig mange timer, og de sidder og beklager sig over, at de får ikke noget løn og bla bla bla. Jamen, det der ligesom giver energi til sjælen med sådan noget, det er, når der så kommer en eller anden tilfældig, som har smagt en af vores vine, og så siger, hold kæft, jeg har smagt det her, og det smager bare så godt. Så vokser man bare. Vi har lige tilladt os at holde vores sommerferie, vi var i Thailand, så kommer der en mail, og vi kigger på den her mail, og så står der så, kære Dina og Jan, synes lige, at I skal have et skulderklap. Jeg har igennem 30 år købt vine fra Alverdens Vinland. Forleden var jeg i Superbest. Jeg købte en flaske portvin, troede jeg, men da jeg kom hjem, kunne jeg godt se, at det var faktisk ikke den portvin, jeg skulle have haft, som jeg havde fået med hjem. Det var en af jeres kirsebærvin. Jeg lukkede den op og smagte den ved 7 grader, og nu er den min absolutte favorit. Og når man får sådan nogle mails der, og så står der nødvendigheden Robert Parker. Han er Ronny et eller andet, men jeg læste det som Robert Parker. Nej, men sådan nogle tilkendegivelser, det er jo virkelig noget, der giver varme. Ja, så vidt jeg kan se, så er der 6 kommercielle vingårde på Fyn nu. Er der plads til flere? Er der et marked for dem? Du er så god til. Jamen altså, der er tit mange, der spørger om hvad med konkurrence og bla bla bla. Altså jeg har jo altid valgt at se det andet på den måde, at hvis vi kigger på, hvor meget vin, at danskerne de drikker, og så kigger på, hvor meget vin, at de få vingårde, om de så var 200 eller 400 eller 500 vingårde i Danmark, kan producere, så vil vi aldrig kunne producere noget i, altså, jeg tror ikke på, at vi er konkurrenter. Tværtimod, vi gør også det i vores brancheorganisation, at vi forsøger at lære hinanden, og give gode råd videre og tage imod gode råd, fordi vi er jo alle sammen i samme båd. Det der handler om, det er jo, at når en dansk vingård producerer noget vin, så skal det her vin, det skal smage godt. Fordi at vi mennesker, vi er jo sådan indrettet af, at hvis man smager en eller anden flaske vin, så går man hjem og siger, jeg har sgu lige givet 145 kroner for en flaske dansk hvidvin. Og det så smager man op, det var godt nok ikke så godt. Og så fortæller man sine venner og bekendte, at det har man gjort, og man fortæller også, at det var dansk hvidvin, men man glemmer måske at fortælle lige nøjagtigt, hvad det var for vingården kom fra. Og så hedder det så lige pludselig, at det er dansk vin, som er helt godt. Og det er jo altså, det er jo ødelæggende for alle, kan man sige. Så derfor så er det vigtigt, at man samarbejder, og det er vigtigt, at vi internt, kan man sige, hjælper hinanden til at lave nogle gode produkter. For det er rent klimatisk, så kan det godt lade sig gøre. Ja. Den vin, som folk har fået i glasset nu, det er en 2012'er. Hvordan ligger den i feltet af de vine, I har lavet? Er det en god eller en mindre god ende, eller hvad synes I selv? Jeg synes måske lige, vi skal sige, jeg kunne ligesom fornemme, at den første vin fra Vinople, det var en demisæk, ikke også? Ja. Og den er jo selvfølgelig sødere, end den her i glasset nu, som er en bryg. Den skal være tør, bare lige så I ved det. Men det er sådan lige lidt, måske kontrastfyldt, umiddelbart.
Vi har jo besluttet os for, at det der med rødvin, det duer ikke i Danmark. Der er stadigvæk mange af vores kollegaer, der fortsætter med, og jeg siger til dem, at jeg har droppet det nu, for det smager ikke godt. Og det er alt for dyrt i forhold til, hvad I kan producere, altså hvilken kvalitet man kan nå frem til. Så hos os, der laver vi museendervin, som vi har i glasset nu, og så laver vi hvidvin. Og jeg kan lige indskyde en fodnote med hvidvin, det har været usolgt i lang tid. Vi har tre tanke derhjemme, der er fyldt op nu, som ikke er flasket endnu. Og vi har for sjov skyld tappet noget hvidvin af tankene i dag i nogle flasker, uden etiket. Så hvis I har lyst til at prøve at smage noget den kommende overgang, så kan I komme ud senere og smage. Men det er ikke filtreret endnu eller noget, men det var bare så. Tilbage til den der. Vi gør det, og har gjort det med vores museum af vin, at vi har tænkt, vi skal prøve at måle, hvor gode er vi i forhold til, hvis det nu var en fransk museum af vin. Så vi har sendt den der, de sidste to årgange har vi sendt til en af verdens største vinkonkurrencer. Betalt de der 3.500 kroner, det koster med sådan en konkurrence bare for én tosset vin. Og været heldig de sidste to årgange at få medalje på. Så vi tror på, at det godt kan lade sig gøre i Danmark at lave noget fornuftigt vin. Den har også fået præmie i London, den vi sidder med der. Så skål. Jamen, så tror jeg, det er tid til, at vi skal tage nogle spørgsmål fra salen, hvis der er nogen, der har noget lige at spørge om. Så har vi en vand, jeg skal bruge med jeres mikrofoner. Tak skal du. Er der nogen, der... Ja? Jeg hedder Jørgen, og jeg kunne da godt tænke mig at høre, hvad det er for druer, hvad det er for vinstokke, de bruger, fordi det er jo sandsynligvis noget helt andet end i Frankrig og Spanien. Du har ret. Solaris, Vilaris, Märzlin, Orion, Cabernet Cantor. Altså, vi har 4 eller 5 forskellige grønne druer og 3 forskellige blå druer. Og I kender jo ikke de navne. Men blanderne kommer fra Tyskland, fra Freiburg eller Geisenheim. Det er nogle gamle tyske forskningsinstitutter i Tyskland, hvor der har siddet mennesker igennem de sidste 50-60-100 år og prøvet frem og tilbage på forskellige sorter. Og den, som de druer, der er brugt i den, de sidder med det, det er Orion og Märzlin. Inden hun nækker, det er jo inden der vinmæren. Inden der står bag alt det her. Det eneste jeg arbejder, vi gør, det er, at vi arbejder. Så det er hjernen, der siger her. Ja. Andre, der har spørgsmål? Og sådan noget. Hvad med frosten? Altså, er de dækket til om vinteren, eller kan de bare tåle den frost, vi har her, som kommer en gang imellem om vinteren? Jamen, det er sådan med vinstokkene. De gør det, som træerne også gør, og buske og alt muligt andet, at når det går hen og bliver efterår, så smider det løvet. Det gør vinstokkene også. Så sender det alt den væske, der er i planten, det bliver sendt lige i rodsystemet. Og så kan det egentlig godt tåle frost. Man har sådan en fingerregel, man siger, at helst ikke under 5-25 grader. Men altså minus 20 grader og minus 22, 23, 24, det går fint. Og så, det er jo den tilstand, de er i nu faktisk. Og så bliver det forår, og så begynder de jo at sende væsketrykket tilbage blandt dem. Og så er det jo knopperne, de springer ud, og så kommer der blade på, og så kan sætte nogle drueklasser, og så håber vi på, at de er modne og fornuftige, så vi kan høste dem til oktober. Så vi skal i gang med at vinterbeskære nu herhjemme. Hvis der er nogen, der ikke har noget at lave, så kig forbi. Vi har sådan nogle sakse, man kan... Det tager Jakob og Dina og jeg nok noget, der ligner måske 1,5 måneder at komme igennem. Og vi har en deadline, der hedder, at vi skal gerne være færdige omkring den 15. april.
Og så siger man, hvorfor det? Jo, fordi de der knopper der jo kommer frem, de går over i sådan en uldstadie. Og når de gør det, så bliver de meget skrøbelige. Og hvis vi så står og roder for meget med planterne, så ødelægger vi knopperne. Og principielt hver gang man ødelægger en knop, så mister man 2 drueklasser. Så vi skal i gang med vinterbeskæft. Marie var en 23. 52-90, meget slæv. Mandag morgen kom op. Men ja, der var noget med, at I var det sidste år, I var ude i at købe en slags forsikring mod vinterfrost. Var det forrige år? Ja. Altså, ja, men det er ikke mod vinterfrost. Det er mod forårsfrost. Det er der, hvor knopperne er sprunget ud. Det kender I hjemme fra haven. Planterne kan godt tåle den her vinterfrost. Men når vi så har haft udspring, og kirsebærholderne og æbleplantagerne, de kender det også. Når vi har haft udspring, så kan vi være uheldige at få den her, undskyld udtrykket, forbandede morgenfrost. For den kommer gerne fra i tidsrummet på kl. 4 til kl. 6 om morgenen, eller indtil solen står op. Og den er jo dræbende for de fleste frugtavlere, og det er den også for drueavlere. Og der gjorde vi så det, at vi kiggede os om, at efter vi et år havde gået i 2 måneder og vinterbeskåret, det hele det var fandme lagt ned, og det stod bare så flot, det sprang ud, og det var blevet så højt, så fik vi lige 2 måneder i maj måned, mellem den 3. og 4. 4. 5. maj, der fik vi lige frost. Og det hele lort, det blev lige smidt af. Og så tænker man, nå, okay, hvad fanden sker der så? Jamen så sker der det, at den der knop, der er smidt af, så sender den bare til et sekundært skud op. Og den vokser lige så meget som den primære knop, der er blevet ødelagt. Men på det sekundære skud, der er ikke nogen rugklasser. I hvert fald ganske få. Så der høstede vi på 5,5 hektar, der høstede vi 900 kilo, i stedet for at høste 20 tons. Og 900 kilo laver man sgu ikke så meget vin af. Det var også det år, vi begyndte at lave kirsebærvin. Så købte vi sådan en frostbuster. Det er sådan en varmekanon, vi kan sætte bag på traktoren. Og så kører vi rundt ud i vinmarken med den i de der morgentimer, hvor der må være frost på det kritiske tidspunkt. Og så spreder jeg den 100 grader varm luft ud, og så kan vi faktisk holde marken frostfri, så det i hvert fald ikke skader planterne. Den har vi så kørt med 2 år i træk, har vi kørt med den. Sidste år var den ikke ukørt. Jeg håber heller ikke, den kommer ukørt i år. Så når vi kommer hen omkring 1. maj, så er det sikkert ved at springe ud, eller også er det lige sprunget ud. Så vil jeg gerne have jer alle sammen. Det er om godt vejr. Men ikke så godt vejr, at det bliver klart om natten og vindstille, for så kommer frosten. Det er ikke nemt at sætte tilfreds. Vi er meget vanskelige. Ja, andre spørgsmål? Sådan en almindelig plante, hvor meget giver den i vin? Det er meget forskelligt. Det kommer an på, hvor den gror hen i verden. Men hos os, vi er måske lidt selektive, og det er vi nødt til at være, fordi vi jo ikke har så mange solskinstimer, eller så, med så intens sol, som man har syd på. Så vi kan ikke lade dem bære så mange drueklasser, som man kan længere syd på. Fordi det er jo bladene, der er druernes sukkerfabrik, kan man sige. I har alle sammen hørt om det her med fotosyntese og sådan noget, det går ud fra i skolen. Ja. Der er nogen, der nikker. Ja. Det er noget med, at solen skinner på de grønne blade, og så produceres der klorofyl og underdygtig. Men i hvert fald, hvor en vinstok hos os, hvad bærer den? 1,5 kilo, eller hvad? 1,5 kilo, tror jeg. Vi har også prøvet at hænge flaskerne op ude på stokken. Tom, det har jeg faktisk også gjort, at hænge tomme flasker op ude på stokken. Og så kom folk, vi har mange på vingårdsbesøg, der er så mange, der går op, vi kunne se, hvad vi går rundt med og sådan noget. Smage noget vin og spise noget tapas. Det kan jeg godt lade sig gøre. Så kommer de på vinmarken, så kigger de på den der. Vi har jo ikke slotsaftapning her, men vi har direkte aftapning ude. Det er Mogens. Angående jordbundsforhold, er der ikke så mange gamle vulkaner ude i Mars? Der er en enkelt.
Hun har lige givet sig selv til kende. Sagde du ikke række hånden op? Altså angående jordbundsforhold, det er rigtigt, at hvis man skal etablere en vinmark, så skal man jo kigge på det terroir. Og da vi havde plantet hele vores vinmark til, og fik de første vinnørder på besøg fra forskellige vinklubber, så stod de jo også der, og så siger de til mig, hvorfor har I lige valgt det her terroir? Og jeg tænkte, terroir? Hvad er terroir? Så må det jo, da de var gået for at snakke med uden, så må det jo inde i Google, så fandt jeg jo, at terroir, det er noget med, at vinen, hvis den er plantet det rigtige sted, så koster den jo måske 5 gange så meget, som den vin, der er plantet på den anden side af vejen. Hvor terroir, det er det rigtige. Det er værre plader i mine øjne, ikke også, ikke? Eller hvad? Men i hvert fald, vi har ikke undersøgt vores terroir. Vores terroir, det er valgt ud fra, at vi bor der, hvor vi bor. Og vi købte marken lige op til huset, så er der ikke så langt på arbejde. Og det er det, der er valgt ud fra. Det har så sidenhen vist sig, at det er faktisk ikke så ringe endda. Vi har omkring en 30 cm god fynsk muldjord, men under de 30 cm, så kommer vi ned i noget grus og noget sand. Og en anden lokalhistoriker, som har fortalt mig, at siden Fladstrand en gang har ligget helt derinde og sådan der. Så. Ja, det var der en eller anden slags svar, men det var det bedste svar, jeg kan give, og det var et ærligt svar, ikke også? Jeg tror på, at man kommer længst med ærlighed. Er der flere, der har lyst til at stille spørgsmål? Det er der. Jeg hedder Sonja, og jeg har en vinstok hjemme. Jeg har googlet mig frem til, at man skulle beskære dem mellem jul og nytår. Og der undrer det mig, at det er så sent i år. Ja, det er også helt rigtigt, men hvis man har omkring 13, 14, 15.000, så skal man sætte med, hvor mange til at beskære, hvis man skal nå det lige mellem jul og nytår. Så længe de er der, hvor de er nu, og så altså stadigvæk lidt i dvale, så gør det ikke noget. Der er også en anden ting, det er, hvis man... Vi kunne også godt have startet 1. januar. Men vi kender jo ikke 1. januar, der kender vi ikke den videre vinters forløb. Og det er sådan, at hvis man nu... Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan illustrere det. Hvis man nu har en gren her, og man så skærer den øverste top af den her gren, og så går der måske en uge, så får man lige pludselig noget hård frost. Så vil det stykke hernede, det vil fryse væk. Og så kan man sige, at så er der noget, der er dødt. Ja, men også jo længere. Og det er derfor, man siger, at vi venter så lang tid som overhovedet muligt med at beskære. For så er det stadigvæk kun det her på toppen, der er dødt, og så kan vi bruge alt andet. Men det er rigtigt, der går de der myter om, at dem, der har vinstok i drivhus og sådan noget, de skal... Nytårsaften skal de stå derude og klippe og... Nå, ja. Okay. Jeg tror, vi siger sidste spørgsmål nu, og så... Ja, vi kan lige nå et til, og så vil jeg overlade os ind til min kollega derinde. Der var lige et helt Jeg har smagt noget rosévin fra en vingård på Røsnæs. Det var rigtig godt. Har I brugt noget rosévin? Ja. Ja, men det var sgu være kort svar. Nej, vi har faktisk prøvet at lave rosévin. Jeg var ikke uddelt begejstret, men fruen hun sagde, at det smager okay. Så flaskede vi det her rosévin. 1600-1800 flasker, tror jeg, vi lavede det. Det var egentlig første gang, vi lavede rosévin. Og så... Ja, det var den første. Så sker der jo så det, at efter kort tid, så begynder den her vin lige pludselig at gære på flasken. Og vi har jo solgt den inde nogle steder. Jeg kan huske, at vi har solgt den til blandt andet Hotel Hesselet. De synes, det smager rigtig godt. Men jeg kørte den ned og sagde, prøv at høre, vi skal lige ned og kigge på jeres vin der, fordi der er sådan noget, der... Og det kunne de sgu godt se. Der var ved at komme bundfald, og det sagde pssst, når man lukkede den op og sådan noget der. Så jeg sagde til ham, prøv at høre, jeg vil gerne have det hjemme igen. Så kan du få noget hvidvin, eller du kan få en kredenovsland. Men han valgte noget hvidvin. Det var fint. Så stod Jacob og jeg med 1600 flasker rosévin. Og så løber vi hver enkelt flaske op hjemme i vineriet dem. Og så hældte vi det i en tank.
Og da det så var kommet tilbage i tanken, så snakker vi om, hvad fanden skal vi nu med det her? Skal vi se, vi kan få det til at gære færdigt på tanken og bla bla bla. Men vi endte faktisk med at prøve at lave en hedvin ud af det i stedet for. Hvor vi tilsatte noget druesprit, eller druedestillat, som vi jo havde fra vores første 2.000 liter mislykkede rødvin. Og så lavede vi det her, og kom det på en lille fed flaske, og vi synes det smager sgu meget godt der. Så var jeg på fast lige gode en dag med noget hvidvin, og så havde jeg taget sådan en flaske med det. Og så siger jeg til hende i receptionen, at nu Nikolaj, han kommer på arbejde, så prøver at sige, at han skal lige prøve at smage det der. Så gik der et par dage, så ringede han, så siger han, nu har vi lige til smagt det her. Hvor mange flasker har I det? Ja, jeg tror vi har en 13-1400 flasker. Jeg vil godt købe alle sammen til ham. Okay, er du sikker på, at du vil købe så mange flasker? Jeg vil gerne købe det hele, siger han så. Så købte de jo sgu det hele, og så var vi jo glade. Året efter, så ringer han til os, og så siger han, har I noget bravur? Ja, vi har ikke så meget over, høsten har ikke været så god, men vi har nok 900 flasker. Jeg vil gerne købe alle sammen til ham. Det, der var mest irriterende, det er selvfølgelig, at man har lige lagt den på hjemmesiden også. Og så skal man ind og skrive usøj bagefter, det er skidt. Se, nu skal vi lave bravurer fra tredje overtræk. Og han har bestilt. Og han har bestilt 1800 flasker. Og det er ikke færdigt nu, han ved ikke, hvordan det smager. Men, Og vi har så derfor en lang historie, kort svar, et langt svar, eller forvirrende totalt. Vi har besluttet, at vores blå druer ikke går til rosévin i større, eller ja, museerne måske. Men ellers ikke til rødvin, og ikke så meget til almindelig rosévin, men mere til at lave noget hedvin af. For det har vi haft kæmpe succes med. Sidste spørgsmål her. Erik, nu ved vi om jeres jordbruksforhold, der var som det nu kunne blive tæt på ejendommen. Hvad gøder I så med? Er der noget med skadedyr herude? Men jeg var slet i min stokke. Ja, skadedyr, ja. NPK-gødning 14-15, tror jeg den her. Ingen rebersnegle. Skadedyr. Harene en gang imellem. Hvis de kommer inden for hegnen, så skyder jeg dem. Ikke med jagtgevær, fordi de løber på tværs af alle rækkerne. Så det er riflen 100 meter derfra, og jeg er vældig imponeret hver gang jeg kan ramme. Rådyr en gang imellem, der hopper ind over hegnen. Dem har vi været heldige bare på jer ude. Så. En lille smule vepse. De år, hvor det er vepse over. Så hænger vi colaflasker op med sukkervand i bunden og vandslanger stukket ind i, og så kravler ind igennem de der vand. Ja. Nej, vi har ikke noget. Vi kan have, hvis bunden ved siden af, han har korn, så kan vi have det her. Trips hedder de. Små sataner, der sætter sig, og så flyver det ind i vores vildmark. Men det er ikke noget videre. Så sprøjter vi med alt. Jamen, det er jo fandme en helt kemikaliefabrik ude også. Det er jo sådan, det er så åndssvagt, synes jeg, at når vi laver vores vin inde i vineriet, så skal vi lave vinen efter nøjagtigt det samme metoder, alle EU-vinbønder. Når vi går ud i vinmarken, så har Danmark deres små særregler, og det betyder, at vi praktisk talt ikke har noget, vi kan sprøjte med. Vi må sprøjte med lidt svovl, så har vi et enkelt produkt, vi kan sprøjte med momentum, og vi har et andet produkt, vi kan sprøjte med vinskimmel. Men alle de der produkter, for eksempel en økologisk vinbund i Tyskland, han må sprøjte med kover. Hvis jeg kommer bare, ja, nu ser jeg kover, hvis der er nogen fra miljømyndighed, der hører jeg altså kover, så bliver jeg arresteret jo. Men det må en økologisk vinbund i Tyskland, han må bruge kover. I Danmark må man overhovedet ikke bruge sådan noget. Så det er jo de der mærkelige ting. Jeg ved, Carsten også kan fortælle om de der ting der. Nogle steder der må man noget i EU, og det må vi overhovedet ikke hjemme. Men sådan der. Tak for det.
Og det, når prikker mig, vi er færdige. Det skulle jeg sige, at det har været meget interessant at høre om, synes jeg. Jeg håber, I har fået noget af det også. Og tak fordi vi kom i dag. Det er til Morten Wilsbæk og Carsten Kjærvik-Kassen. Jamen, nu skal vi op i noget, der er lidt stærkere, i hvert fald sådan alkoholmæssigt. Men et eller andet sted, så startede det jo også med druer. Jeg ved ikke, Carsten, om du vil fortælle historien om, hvordan du egentlig slog ind på vejen med frugtbrændevin. Jo, det kan jeg godt. Jeg kan gømme det til, det er dog det. Jamen, som virkelig smagte grimt, og det så rigtig godt ud. Farven var perfekt, og det duftede faktisk også godt, og så serverede jeg det for min kone, og så sagde hun, at hvis vi nogensinde skal have det her solgt, så må vi sætte skilt op ude ved vejen, hvor der står sure vinægge, sælges af fritgående landmand. Så vidste jeg jo godt, hvad dommen er mig slået, ikke? Så måtte vi finde på noget andet. Og så gik jeg i gang med at tænke på, hvad man så kunne gøre. Og så havde jeg inde i mit hoved, at der var jo monopol på det her med at lave brændevin i Danmark. Men måske kunne man få en dispensation. Så jeg skrev sådan set til skat og søgte om en dispensation til at destillere 1000 liter rødvin. For at se, hvad der ville komme ud af det. Og det var en e-mail, jeg havde sendt, der skete aldrig noget. Så der gik et halvt år. Så jeg faktisk glemte alt om, og tænkte, at det skulle da i det mindste sige, at det må jeg ikke. Så jeg printede e-mailen ud, puttede den i en kuvert og satte frimærke på og sendte den. Og så kom der sørme svar. De sagde, at vi svarer mig i løbet af 60 dage, så ville der komme en afgørelse på det. Og det gjorde der også, og så var det selvfølgelig ikke noget med, om man måtte eller ikke måtte, men hvad for nogle forpligtelser, man skulle opfylde for at gøre det. Fordi siden vi kom ind i EF i 72-73, jamen, så har der jo ikke været monopol på at brænde brændevin, og så var det sådan set i virkeligheden bare om at gå i gang. Ja, så du, sådan, som jeg husker, du etablerede destilleriet som det første i landet i 2005, og så var du egentlig kørende fra 2007.